Kom nu næsten! 100! Yeah! Sådan. 130.000 cookie clickers. Hvad er det nu, jeg skulle lade? Nej! Det er løgn. Det er så løgn. Når man nu spiller fra YouTube, jeg fik det forkerte ben ud af min computer, og jeg blev meget sur på min computer faktisk. Det kan man meget hurtigt. Det er det, jeg siger. Min computer skal dø. Kom nu. Jeg laver YouTube-video, computer. Nu er det altså ret irriterende, computer. Sådan. I dag skal jeg spille Cookie Clicker episode 1. Eller det er nok måske en eneste episode. Eller nej, måske er det episode 1. Jeg ved aldrig. Ja, det tror jeg. Ja, jeg køber. Ja, Cookie Clicker. For jer, der ikke har set min første video om Cookie Clicker. Altså, I skal ikke bare direkte gå over og se den, men det besætter selv. Men Cookie Clicker handler om, at man skal klikke nogle cookies. Så får man cookies, som er penge. Det er meget enkelt. Altså, man kan sige, det er penge. Og med pengene kan man købe nogle. Ja, så kan man købe nogle ting. For eksempel cursor, som betyder den der mus. Den mus, jeg går rundt med, sådan der ting, man klikker med. Den køber jeg lige noget med. Jeg køber lige en masse. Så klikker den automatisk for mig. Og så er det, der er også noget, der hedder Grammar. Den bager småkager, altså pengene. Første gang jeg spillede, troede jeg, at den bagte sådan nogle småkager, så man kunne klikke flere småkager. Men det var det ikke. Den bager sådan nogle småkager, som de der penge, man kan bruge. Og jeg synes faktisk, vi skal have en god sådan en start, hvor vi starter for eksempel med 500 eller noget. Okay, vi skal have en start, hvor vi starter med 5.000. Ja. Det skal vi have. Vi starter med 5.000 penge. Ja, sådan. Jeg starter med 5.000. Og så kan jeg lige klikke nogen. Og så køber jeg Mine Factory. Cursor. Ja. Se, det går allerede godt. Jeg har slet ikke snydt, der starter med extra point. Ja, det har jeg slet ikke. Det har jeg slet ikke. I skal ikke tro på det. Jeg lyver ikke. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Gør vi det her. Og så lige det her. Og skal det der. Det der. Ja. Angående Cookie Clicker. Jeg tænker faktisk på, at altså jeg skal få en filmeprogram, der hedder Fraps på min stationære computer, så jeg kan lave Minecraft-videoer sammen med mine. Så kan jeg lave videoer sammen med venner eller noget, eller bare normale videoer, hvor jeg spiller selv. Single player, bare en rør baggrundslydende, hvis I kan høre det. Ja, så kan jeg spille Minecraft og vise jer, hvordan man laver mods og alt muligt. Altså for eksempel spille items, Optifine, alt muligt. Forge. Jamen, der er noget problem i Forge, så man skal have en lidt gammel version med et sted til 1.7 Forge. Men jeg vil råde til dem, der ikke kender så meget Minecraft. Prøv lige at spille det først, inden I skal installere en hel masse mods og alt muligt. Og så sker der det, at I får en hel masse problemer med det. Ja. Ja, det er det, jeg mener. Altså, jeg mener, at man ikke skal direkte have mods, selvom man slet ikke kender Minecraft. Ikke en skid. Men ja, for dem, der ikke kender det, prøv lige. Det vil jeg nok råde jer til. Godt. Jeg vil råde jer til at prøve det. Det er ret sjovt. Man skal slet ikke være 18 år for det. Og
Ja. Man kan få ondt i fingrene af det her spil. Kom nu, gamma. Men hvis jeg vil nok sige til jer, har I nogle råd til, at jeg kan spille? Altså, hvilke videoer skal jeg lave? Altså, for eksempel kender jeg nogle sjove spil, man kan spille, så kan jeg måske lave videoer om det og alt muligt. Jeg har fundet ud af, hvad det handler om. Ja, ligesom Cookie Clicker eller Minecraft eller bare et eller andet. Skriv noget i kommentaren. Det er godt at gøre det. Og lige nu bruger jeg en trådløs mus, så jeg kan bare lige tage musen lige op i luften. Og så bare klik. Nej, venstre klik. Der. Grandma. Det her spil, jeg vil nok sige, altså, jeg vil nok sige, at I skal prøve det selv. Det er fedt, vil jeg nok sige. Klikker. Og ret mærkeligt. Urealistisk. Spørg jer som en. Er det ikke urealistisk? Jo, det er. Fandme ja. Kraftarme ja. Bornholm ja. Se lige ham der. Han har briller. Det tror jeg så bruger. Ham. Tror jeg, ja. Køber lige en mine. Ja, men jeg vil nok også sige, at jeg laver noget, der hedder tækkevideoer. Altså, jeg skal bare prøve at have 200 kroner. Jeg skal spare op til 200 kroner. Og så skal jeg købe noget, der hedder Fraps, til at lave video på stationær. Og så skal jeg også købe måske en ny mikrofon, fordi den jeg bruger er ikke så god. Ja. Og det var næsten det, jeg vil sige, og nu skal vi tilbage til spillet. Jeg tænker på, at vi skal prøve en ny version. Ja, det skal jeg prøve. Prøver. Sådan. Se, det er den nye version. Cookie Clicker. Ja. Så trykker man cookie herhen. Og jeg kender faktisk heller ikke den nye version så godt. Jeg har kun prøvet en gang nye version. Og så køber jeg lige rolling pin. Og man kan også opgradere ting, har jeg hørt. Og lige læst. Det regner med småkager. Tænk over, hvis det regner med småkager i virkeligheden. Tænk på det. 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 Okay. Og sådan. Og så kan jeg lige købe en rolling pin mere. Altså 5 mere, tror jeg nok. Jeg bliver træt af det her spil, kan man sige. Ja. Jeg kan blive træt i fingrene af det, men det er også fedt. Try it. Come on. Come on. Toner cookie. Come on. Ah! Rolling pin. Jeg tror da ikke, jeg slutter videoen nu. Ja, YouTube. Altså, husk at abonnere. Like videoen. Og hvis I kunne lide den, eller synes... Og hvis I skulle, for eksempel... Altså, hvis I skulle... Og her, hvis I har en råd til et spil, jeg skal spille, så skriv noget i kommentaren, så læser jeg den op. Og så prøver jeg lige at spille ud allerførst. Og så lave video med det. Ja. Det var det. Jeg køber lige et rolling pin.
Endelig slutter. Jeg siger nu tilbage. Chokolade. Chokolade. Livs. Det bedste i hele livet. Chokolade. Jeg skal lige have 400 cookies, inden jeg runder den af. Kom nu. 400, næsten. Come on. Næsten 400. Sådan. Ja. Nej. Okay, det var det for i dag, alle sammen. Vi ses. Vi ses. Jeg håber, I kan lide videoen, så prøv. Try to beat it. Det prøver vi måske i næste video. Men husk at like videoen, og hvis du kan lide videoen, og hvis du ikke kun trykker på den kan lide knap, så jeg vil råde, så sig lige hvorfor du ikke kan lide den. Ja, og husk at abonnere. Vi ses!